Smart Sketcher. Den vildt smarte projektor, der kan lære dig at tegne hvad som helst. Vælg en skabelon og følg linjerne trin for trin. Læg farve på og se dit kunstværk blive levende. Du kan også lære at skrive bogstaver og stave ord, eller bruge den gratis app til at tegne hvilket som helst foto. Skab dit eget mesterværk. Fås i butikkerne og online.